get a good feeling, yeah. Nej, i dag skal I lige se noget. Klok 1, og så ved der skal ikke være nogen på, så P på I lidt. Og så dot blok. Du skal nok lige link til den beskrivelsen. Lige der. Nu ser der der. Intro. Kommer der også. Det kan I så lige selv se på min blog. Det er introblog. Så dem får bare lidt at spise. Hej.